Ej shit, jeg blev ramt af. Ej, der er en sniper der. Hvor? Kan du dække mig, Ashi? Jeg kommer og hjælper. Hvor er det henne? Det er fordi jeg kravler op. Ej, du er nok i gang med at svømme over. Det er over i højre side. Jeg kan godt se ham, jeg skal nok. Vi sænker. Ja, der var. Jeg så mig lige det. Han hoppede der. Ja, det var det. Jeg dækker dig. Okay, han kommer ikke frem lige nu, det kan jeg love dig for. Okay, så kravler. Er lige hen, Tommy? Ja, fej. Ja. Haha!